kører vi. Hallo? Vi kører. Der skal du hen har fået stillet en opgave af ret mange brugere efterhånden. De vil gerne høre Brian Stens planer for vinterpausen omkring indkøb af nye spillere. Vi skal gøre et forsøg. Kom. Nu ved jeg jo, at du ikke er så glad for at skulle snakke konkret lige nu og her om spillernavn. Så jeg har taget 3 forslag med her, som vi måske skulle snakke lidt om. Den første, jeg har med, kender du jo nok. Han hedder Wayne Rooney. Ja. Og hvis du er hurtig, så kan det jo være, at du kan overtale ham. Han har ikke skrevet under på sin livstidskontrakt med Man U endnu. Kommer du hurtigt ud af startklodserne og køber ham hjem nu? Jeg vil sige, at det er ikke noget, som klubben selv kan stå for, så vi har brug for nogle investorer. Så hvis der er nogen, der smider penge i kassen, så er jeg med på den. For det er en fantastisk spiller, der laver mange mål og har lige nøjagtigt nogle af de dyre, som vi også gerne vil have her i klubben. Hvad du mener, han vil kunne bidrage til truppen med? Jamen, han har en fantastisk aggressivitet i sit spil. Og så scorer han jo selvfølgelig også de mål, der skal til, men han er meget smittende på holdkammeraterne, vil jeg sige. Den næste, jeg har taget med i bunken her, han er jo så lige blevet en kåret som verdens bedste fodboldspiller. Igen. Ronaldinho. Kan du bruge ham til noget? Jamen, ham kunne jeg faktisk godt bruge på en af kanterne, vil jeg sige. Jeg er sikker på, at han kan spille begge kanter. Så en gennemrudsfarlig spiller som ham her, hvis jeg kan få ham for få penge, jamen ham napper jeg også. Jeg synes, det er nogle meget gode spillere, du har med her. Men min pengepunkt, den rækker ikke, vil jeg sige, indtil videre. Men han har jo alle kvaliteter, det siger sig selv. Altså, når man er verdens bedste fodboldspiller, så besidder man alt. Og det vil jeg sige, det gør han også. Og han har også samtidig et fantastisk smil. Ja, det er rigtigt. Godt være, han skulle købe en bøjle. Han bliver også meget rost for sin kreativitet. Er det noget, som du ville kunne skrue op for her i vinterpausen? Få lidt mere kreativitet derind? Jo, men det er jo klart, at sådan spiller man også generelt, kan man sige, kreativitet på en fodboldbane. Jamen det er da enormt vigtigt, specielt i den offensive del af banen. Så det er da selvfølgelig også noget, vi kigger på. Den sidste, jeg har med her, han kommer fra Chelsea og hedder Frank Lampard. Han er god til at lave mål. Jamen altså, jeg vil da gerne sige, at Frank Lampard det er en af mine absolut favoritspillere. Også fordi han har spillet nogenlunde samme position, som jeg selv gjorde på den centrale midt. En mand, der spiller hver sæson, spiller han vel mellem 60 og 80 kampe på en sæson. 90 minutter, aldrig skadet, scorer mange mål, får altid holdkammeraterne med osv. Fantastisk spiller, det må jeg sige, fantastisk spiller. Hvad er det lige præcis for dyder, du siger, du godt kan lide ved ham? Jamen, han har en fantastisk attitude, gennembrudsfarlig, scorer mange mål som central midtbanespiller. Jamen, han har, ligesom de andre spillere, du har nævnt, jamen, jeg synes, han har alting ham her. Alting. Så hvis vi skal opsummere her, så i vinterpausen, så tager du ud og køber ind efter kreativitet, aggressivitet og så nogen, der kan lave kasser? Nej, ikke nødvendigvis. Jeg føler ikke, at jeg synes, vi har mange offensive folk på vores hold, hvor vi måske mangler en lille smule rent defensivt. Så jeg vil nok sige, at hvis vi samler de 3 her, så snakker vi vel i større sådan på 2-3 milliarder. Så jeg vil sige, at jeg tror, vi skal bruge lidt mere tid end bare det her transfervindue til at få samlet de penge. Held og lykke med det. Tak for det. Ja. Han kunne godt lide Frank Lampard, så meget fik vi da at vide. Vi fik også at vide, at vi skal nok primært se efter nye defensive spillere efter vinterpausen.